På Holte Skole arbejder vi med en læringsbaseret udviklingskultur, hvor vi hele tiden er nysgerrige på, hvad der rører sig, hvad der er nye, ny inspiration og nye tiltag på undervisningsdelen og på det pædagogiske arbejde. Vi sender hele personalegruppen afsted, både pædagoger, lærere, ledere, på kursus i PBL, fordi det er en mulighed for os at sætte en fælles retning for udviklingen af vores didaktik og vores undervisningspraksis. Det er en mulighed for at skabe en samhørighed i en personalegruppe og en mulighed for, at vi i den grad får elevernes stemme med ind i, hvad god undervisning er. Hvis man spørger os, om PBL i sig selv er svaret på de udfordringer og de muligheder, der ligger i udviklingen af undervisning fremad, så er svaret jo på sin vis nej. Det er ikke den hellige gral. Men det har nogle greb i sig, som gør, at de muligheder, vi gerne vil have for at styrke elevernes stemme ind i undervisningen, kan tages med, og vi gør det med en stor awareness. Det bliver stiliseret, og det bliver bragt ind i en sammenhæng, hvor også praksisfaglighed, hvor teori, mulighed for at afprøve og undersøge praksis, men også at skabe noget, alt sammen bliver kædet sammen. Hvis jeg skulle kigge i krystalkuglen og se på, hvor Holte Skole er om 3 år, så er det en skole, hvor den fælles samtale om udvikling af praksis tages på baggrund af elevernes inddragelse. Den er i højere grad projektorienteret, end vi ser i dag, men den har også et lejende element, hvor vi er nysgerrige på, hvad er det, der fastholder motivationen, og hvad er det, der kæder den sammen med den enormt høje faglighed, skolen repræsenterer, sådan så kompetencer og faglighed både bliver ligeværdige, men også er med til at drive en udvikling frem, hvor eleverne bliver vores ambassadører og synes, det er en fed skole, de taler op over for andre.